velkommen tilbage til endnu en video på DanishTube. Hello and welcome back to yet another video on DanishTube. And today I have 5 more funny expressions in Danish. Let's not waste any time. Here they are. DanishTube. Udtryk nummer 1. Jeg kan ikke høre, hvad jeg selv tænker. Jeg kan ikke høre, hvad jeg selv tænker, because there's always a dog barking outside. Jeg kan ikke høre, hvad jeg selv tænker. I can't hear what I am myself thinking. I can't hear what I'm thinking. Basically, there's a lot of noise going on, too much shit. Jeg kan ikke høre, hvad jeg selv tænker. Udtryk nummer 2. Det bedste siden opfindelsen af smør. Det er det bedste siden opfindelsen af smør. The best thing since the invention of butter. Wow, it's really good. I could say, this tripod, det bedste siden opfindelsen af smør. Eller de bedste. You get the point. What do you say? In English you say the best. The best since sliced bread, I think. The best thing since sliced bread, yeah. Næste, nummer 3. Den er lige ud af landevejen. Den er lige ud af landevejen. Den er lige ud af landevejen. It's a little tricky to say this one. I'm also straight down the country road. It's very direct. For example, if something is said very directly, then it can be said, det blev sagt lige ud af landevejen. It was said directly down the country road. It is to the point. Nummer 4. Jeg fik en appelsin i turbanen i dag. Jeg fik en appelsin i turbanen i dag. Wow, jeg fik en appelsin i turbanen i dag. You take off your turban and an orange falls out. What? Jeg er så heldig. It means you are lucky. And the last one, nummer 5. Udtryk nummer 5. Det hedder, det er bare lort med lort på. Det er bare lort med lort på. Jamen, det er bare lort med lort på. It's shit with shit on it. Which means it's really shitty. It could be like, I don't know, a movie series that you just think is really bad. The quality of it, the storyline, the acting. Det er bare lort med lort på. I really like that one. Yeah, de var mine 5 udtryk for i dag. Tak fordi I så med. Husk at like. Husk at abonnere. Husk at skrive en kommentar, hvis du kender et sjovt udtryk på dansk. Jeg vil gerne høre det, selv hvis jeg ikke kan høre, hvad jeg selv tænker. Da. Vi ses i den næste video. Hej hej. DanishTube.